jeg skal ligesom skabe et rum for den hjælp, jeg kan give dig. Der skal jeg skabe et rum, som er fyldt op med tvivl. Altså, hvis jeg skal kunne hjælpe dig med de ting, så bliver du også nødt til at hjælpe mig. Det, der sker, det er, at du vil opleve, at jeg ligesom falder. Jeg falder ned i et bassin af tvivl. Og der, kan man sige, der er det tilliden, den skal være der, fordi hvis du ser mig, som du tror skal til at hjælpe dig, lave sådan et fald og sådan et tvivl, og være så meget tvivl, som jeg måske kommer, eller håber, jeg kommer. Jo mere tvivl, jo bedre. Så jeg skal være i den her tvivl. Det er sådan set bare mig, der skal det. Men det er klart, når du ser mig være i tvivl, så bliver du også automatisk i tvivl. Ja, det kan jeg godt sige. Ja. Men der skal du bare... Der er det vigtigt, at du... Og det er der, jeg skal bede om din hjælp. Det er, at jeg har brug for din tillid i den tvivl. Og jeg har også brug for Erik der, faktisk. Men altså... Erik... Mm. Så jeg har brug for, at I bakker mig op. Men var det ikke en anden, vi ligesom skulle høre? Der jo, men det kommer vi også til, jo. Okay. Jeg synes bare, at jeg skylder at forklare. Altså, det bliver jeg nødt til, det er en del af metoden, at jeg ligesom forklarer, hvad det er, der kommer til at ske. Så virker det jo fuldstændig mærkeligt. Mm. Ja. Jeg kan faktisk mærke nu, altså, det er allerede begyndt, faktisk, for mig. Jeg er allerede kommet lidt i tvivl. Du ryster da? Ja. Jamen, jeg er i tvivl. Så. Men må jeg ikke høre lidt om hvad det er, du har gået og tumlet der? Jeg er en magnet på min lav selvværd, som tænker, at jeg sådan kan redde mig, fordi jeg er enormt god til at lytte og sådan noget. Ja. Og så viser det sig virkelig, altså jeg kalder dem lidt offermændene, fordi de har så ondt af sig selv, ja. De har, og der er ikke rigtig, men de kan også godt lide at have det sådan. Det er ikke, fordi de har egentlig ikke rigtig tænkt sig at gøre noget ved det, for det er også lidt for hårdt, og det bliver enormt selvoptaget. Ja. Også i forsøg på ikke at være, altså at tænke på andre og sådan noget, så handler det meget om det, altså. Ja. Jeg har meget mere interesse for det, end de har for mig, hvis du forstår mig. Altså, de snakker sådan mest om sig selv. Jeg ved ikke, om det er en generationsting eller andet. Altså, det... Men det er faktisk gået hen og blevet sådan en lille smule desperat. Jeg ved simpelthen ikke, hvad jeg skal gøre, for jeg synes, ligesom, så har man brugt enormt meget tid på, og prøve at finde mig selv og finde ud af, hvad jeg gerne ville. Sådan, jeg synes ikke rigtig, at det har hjulpet noget. Altså, og så alle de her gode råd, men så kan man jo holde sig lidt tilbage, og det kommer, når man mindst venter det. Og så skal man jo selvfølgelig bare lade være med at vente, ikke? Og så tænker jeg også, at det måske kunne være rigtig godt at snakke med en mand om det. Altså, ja. Ja. Men jeg forstår det simpelthen ikke. Det er da meget godt. Det er en god problematik. Ja, men jeg forstår det bare ikke. Hvad er det, du ikke forstår? Jamen, det ved jeg ikke helt. Jeg forstår det ikke helt. Altså, hvordan det kan være. Ja. Jamen, det kan jeg slet ikke se. Jeg forstår slet ikke det der. Altså, jeg forstår det. Altså, det er fordi, du siger, mænd, du kan ikke finde en, der er god nok, eller hvad? Er det, eller... Det forstår jeg bare ikke helt, altså... Nej, det kan jeg ikke finde en, jeg synes dels, det er svært at finde en, som viser den samme interesse, men jeg synes også, det er svært at... Jeg synes, der er et problem med det. Der er mange mænd i min generation, sådan, så oplever jeg det. Det er dem, jeg har mødt i hvert fald, som ikke har lyst til at binde sig, altså som opfører sig ret umodent. Hvor de ligesom ikke føler, at de er klar til et fast forhold. Altså, hvis de er på din alder, altså... Er det dem, du snakker om? Ja. Men hvornår bliver de så klar, altså? Jamen, det er det, jeg mener. Det forstår jeg slet ikke. Nej.
Hvad er det for noget? Jeg forstår jeg slet ikke. Mm. Nej. Det er overrasket over. Det er godt. Er du okay? Ja, ja, ja. Nå. Mænd, der ikke kan binde sig. Ja, du har da også svært ved at binde dig, Robert. Det har jeg da ikke. Ja, du har da ikke fundet nogen kæreste i mange år. Jamen, det er sgu da ikke min skyld. Jeg tror ikke selv på, at jeg er god nok. Hvorfor? Har du haft mange sådan... Er du blevet såret mange gange? Ja, det tror jeg godt, man kan sige. Men jeg gad godt, at jeg kunne tage mit selvværd ud, og så kigge på det, og så sige... Hey, Marker. Hvad fanden er du egentlig for en størrelse, ikke? Fordi at jeg har sådan en anden tendens til, at jeg kan vippe med at bilde mig selv ting ind, ikke? Og så kan jeg bilde mig selv ind, at jamen, jeg har det fint med mig selv, og jeg har det godt med mig selv, og sådan noget, ikke? Men altså, når det kommer til stykket, så er det jo ikke sådan, det hænger sammen. Og det tror jeg bare, at det er sådan noget, I kvinder, I kan lukke på lang afstand. Altså desperation og sådan et selvdødt selvværd. Nej, men jeg tror bare, at I kvinder, I kan lugte. Ja, altså kunne tage det ud, så kunne du jo pleje det lidt, ikke? Ja. Eller vande det, eller hvad ved jeg. Ja. Rydde det med et eller andet. Ja. Er der nogle specielle ting, som du tænker, der gør, at du har lavt selvværd? Det kan jeg ikke rigtig finde ud af. Mm. Jeg tror, jeg har været så meget terapi, at jeg sådan på en måde har forplumret det lidt. Mm. Jeg ved ikke, om du lige har... Om det, vi snakker om i starten, om du ikke lige... Nu fik jeg salg i øjet. Fedt. Om du ikke kunne tænke dig at lige sige til mig, bare lige gentage nogle gange, at jeg er god nok. Jo, men jeg synes, du er helt vildt skøn. Du er da god nok. Selvfølgelig, du er da mere end god nok. Ja, men jeg skal lige undskyld, men det var, jeg bliver nødt til at tage det ind, for ellers så hjælper det ikke. Det praller bare af. Altså, jeg skal lige helt ind med det, ikke? Ja. Kan du bare lige gentage det? Erik, du må også gerne lige supplere. Du er god, Robert. Robert, du er jo ikke bare god nok. Du er jo mere end god nok. Du er god. Du skal jo være præcis, som du er. Mm. Du har så meget at tilbyde verden. Mm. Føler du også, Nana, at han kan tilbyde dig råd i det her brevkasse? Altså, det er jo en brevkasse, vi laver, hvor Robert ikke kan gå råd. Helt sikkert. Ja. Tak, kan du se, Robert. Yes. Det er fedt. Nej, hvor er det fedt. Jeg skal bare lige... Undskyld, men kan jeg ikke lige... Ja, det er fordi, at jeg kan mærke, at jeg har så meget forsvar på. Jeg har sat brædderne helt op. Så det præller af. Det præller simpelthen af. Hvis du klapper mig på røven. Ja. Robert, du er god nok. Ja. Du er et godt menneske, du vil gerne hjælpe andre. Det er en stor ting. Du har virkelig meget at give. Og det er så smukt, det du giver. Det praller af. Det er pisse irriterende. Det praller af. Praller det af? Ja. Det er ikke, der er ikke noget galt med det, du siger. Det er rigtig godt, men det er fordi, jeg har den ene parade op efter den anden. Men kunne du så måske lige prøve rent sådan fysisk også, lige åbne lidt op? Ja. Det er jo, jeg skal tage trøjen af. Nu skal du ikke blive frække. Jeg prøver bare lige at lave noget biogenetics. Du må gerne sige de der ting. Er det samme, som jeg sagde før? Ja. Det er bare for, det her det er simpelthen for fysisk at... Åbne op. Vi kan ikke gå igennem den her vej. Det duer ikke. Vi skal lige igennem, du ved. Der er for meget forsvar. For meget forsvar på. Yes! Kom så. Robert, du er ikke bare god nok. Du er... Du er god.
Du er et godt menneske. Du er generøs. Du er åben. Du er tillidsvækkende. Du er vidt favnende. Du har meget at tilbyde. Jeg skal lige have, undskyld, der gælder noget. Det er meget vigtigt, at jeg lige spærer øjnene så højt, så meget op jeg kan. At jeg skal, altså det skal ind. Det skal ind, ikke? Skal jeg sige det igen? Ja. Robert, du er god. Ja, Robert, du er... Robert, du er god. Robert, du kan alt, hvad du vil. Du er mere end god. Du er mere end god nok. Du er virkelig god. Du er generøs. Du er en flot fyr. Du kan, hvad du vil. Du er en succes. Og du arbejder meget med dig selv. Det synes jeg er fantastisk. Er du okay? Der er simpelthen for meget forsvar på. Jeg hopper lige. Kan du lige? Ja, fedt arbejde, ikke? Lige hvor jeg lige får det ud af kroppen. Ja. Altså det er lige... Det er det, jeg finder, der virker, ikke? Ja. Ja. Du er god, Robert. Du skal nok klare den. Du er fantastisk, Robert. Du er simpelthen fantastisk. Du kan alt, hvad du vil. Du er åben og tillidsfuld og tillidsvækkende. God til. Kursusrummet. Ja. Jeg kan høre en hund, der piver et sted i det fjerne. Ja, den har nok lige en vej. Hurtigt lige sig det nu. Hurtigt. Du er god, Robert. Du er god, Robert. Du er god, Robert. Du er god, Robert. Nej, hvor er det godt. Hold kæft, jeg synes, det gik godt. Det kan jeg mærke. Hvad skal du nu? Jamen, jeg skal ud. Jeg skal ud i byen nu. Og fejre det her, for jeg synes, nu er jeg... Ja, undskyld, men jeg har kæmpet med den her brevkasse. Jeg har kæmpet med den, og jeg har kæmpet med den, og nu kan jeg mærke, at nu er min vision, den er nu. Jamen vi skal fejre nu. Ja, det er fordi du skal ud og score. Det kan være, at det sker. Det er en biting så. Men jeg vil bare gerne fejre, at jeg føler, at det her, det er det, jeg gerne vil lave det her. Det giver mening. Du har været en fantastisk gæst. Jamen, tak, det er rigtigt. Og det er, jeg synes bare, at du tager, og så... Jeg synes, hvis jeg skal være helt ærlig, så synes jeg simpelthen, at du har fortjent os måske en... Jeg vil faktisk gerne give dig en date med mig. Men jeg ved ikke rigtigt, hvad Anna kommer ud med. Andet end en afsnit. Jamen altså, der er meget, der skal være mig, hvis ikke. Jo, helt sikkert. Og måske også i en rum. Towards the sky, the heavens.
strange and predictable ways that one man was able to find. That he had thought he found the answer, and he was quick to write his revelation. But as they were scrutinized in his colleague's eyes, he soon became a monk. Tell me about the answer, 'cause then another one will come along.